Vi sidder her på Gåsetorvet fra 16, 17 eller 18 gang. Du ved ikke, hvad jeg rigtig skal mene om. Andet end jeg synes kraftigt, at det finder jeg tilbage efter de her denne år. Er det rigtigt? Velkommen tilbage til om hverdag.
Vi har en sang, hvor man ikke må ryge sig. Fordi man ligger ret tæt på hende derinde, de ved, som man gerne vil gøre klub på en eller anden måde. Og derfor synger man verdens bedste kærlighedssang for hende. Det går her. Yeah.